Hvis Onfone skal kunne blive ved med at udvikle sig, bliver de nødt til at kigge på deres konkurrenter. Onfones største konkurrenter er CBB og Telmore. Onfone konkurrerer på det homogene marked. Markedsføring er kun baseret på prisen. Inden for Onfones konkurrenter er der fuldkommen konkurrence. Der er en masse lavprisselskaber. Alle de større selskaber skal låne deres netværksforbindelse ud til de mindre selskaber, og derfor har det ikke været svært for Onfone at komme i gang. CBB har siden 2004 været ejet af Telenor. De har ca. 537.000 kunder og 85 ansatte. CBB har 7,9% markedsandel. Deres filosofi er, at de vil tilbyde enkel og overskuelig mobiltelefoni til de billigste priser. Telmore har været ejet af TDC siden 2004. Det er Danmarks største internethandel og står for ca. 20% af alle dankortkøb på nettet. Telmore har ca. 700.000 kunder. Telmore har 10,4% markedsandel. De bruger pris i form af brugerrabat og betalingsbetingelser i forhold til, hvornår der skal betales. De bruger promotion i form af reklame i f.eks. tv og avis og online markedsføring, f.eks. reklame på busser og på Facebook. Konkurrenternes stærke sider er, at de har et større brand end Onfone, da de har været på markedet i længere tid. Konkurrenterne er dog dyrere end Onfone, og dette er en svag side. Konkurrentreaktionen er, at hvis f.eks. Onfone sænker prisen, gør konkurrenterne det også. Når en udbyder sænker prisen, kan man bruge priskrydselasticitet til at finde ud af, hvor stor ændringen bliver i salget for konkurrenterne. På mobilmarkedet er man nødt til at sænke prisen, når konkurrenterne gør det, for ikke at miste kunder. Markedsføringsmæssige konsekvenser. Onfone er nødt til at markedsføre sig og blive et stort brand, hvis de vil sælge flere billige pakkeløsninger end konkurrenterne.